nej, nej. Nej, men det er tid så stille, Vincent Ivalo Sofia. Vi skal da lige love for, at vi har fået hænderne fulde med alle de børnebørn. 7 styks, hvad giver I os? Som Henrik altid siger, der kommer Margrethe og de 7 små dværge. Gud nej, hvor bliver de nu af? Hør her, så. Farmor giver en vogn. Ja. Nej, hvordan i alverden gør vi? Skal vi lige ud og flyve en tur, hva? Sådan. God tur. Gud nej, hvor er chaufføren? Nej, sig noget pjat. Det er jo os selv. Ja, men først så skal vi Sørens jaske med her os en smøg. Sikke et tabernakel, og så alt det døberi. Vi fistrer jo i fast rutefart til den kirke efterhånden. Det er meget nemmere at døbe et skib. Men man ender jo ikke at knalde en flaske champagne i hovedet på sådan nogle små skrov. Og så alle de fjollede navne, de har fået. Det har været meget nemmere med noget kort og fyndigt. Prins Ib, for eksempel. Vi har altså ment, der var alt for få principper her i landet. Til gengæld er der rigtig mange konkurser. Nej, undskyld. Vi er lige fuldt fjollede i aften. Så. Visse vasser og alt det sludder, man fyrer af. Og så alle de blæer, de bruger. Det er da et mærkeligt navn, de har. De må jo være opkaldt efter fagbevægelsen. Pampers. Gud, nej. Nej, nu gik så hul i orangeriet. Christian Waldermann, Nikolaj Felix Karl Ingrid, eller hvad pokker du hedder. Kan du ikke gå et andet sted hen og kaste med lillesøster? De unge mennesker spurgte, om vi ville passe børn. Frederik er ud til noget kapsalas på noget, der vist nok hedder dødsruten. Hvor han simpelthen sejler rundt. Ja, det er ikke noget, han har fundet på. Det har han lært af fætter Carl Gustav i Sverige. Han har da helt mistet roret derovre. Og Mary er ude og repræsenterer os et eller andet sted. Det er jo egentlig pudsigt, ikke? At man siger, om vi er kongelige, at vi har blot blod i årene. Der er jo ikke meget blot i Mary. og samt de dog forkæler de unger. Tænk, de leger med dem. Ja, om vi begriber det, det er vi andre, der har folk til. Tag nu bare det der ride ranke. Det er jo ikke så sært, vi skal have nye knæ hele tiden. Du bliver jo simpelthen slidt op. Du gode kul. Så. Farmor skal nok køre jer en tur om lidt. Gutti. Nej, tænk engang. Gud, nej. Henri er også fuldkommen tommelumsk over alt det virvar. Og så oven i rødvinen, ikke? Han er nu. Han er nu flink til at lære dem at sove, eller i hvert fald vise dem, hvordan man gør. Drømmeprinsen, som vi kalder. Han er nu også sød til at lege med dem. Her forleden tog han med ud på bakken for at skyde bjørne. Nej, hvor var han stolt, da han kom hjem. Det er første gang, han har skudt noget, der ikke var bundet fast til et træ. Han er nu en lille smule trist til mode over alt det der med arvefølgen. Vi kan simpelthen heller ikke hitte rede i, hvad nummer han er med alle de børnebørn. Så nu kalder vi ham bare nummer chok. ja, så tager vi jo også altså ungerne med i cirkus hvert år. Tænk i år. Der har de skiftet den hvide klovn ud. Straks havde vi balladen. Farmor, farmor, skreg ham. Den lille med jakkesættet, som vi aldrig kan huske, hvad hedder. Hvad er der blevet af den gamle franske klovn? Og så kunne vi jo ikke dyre os for at sige, han sidder derhjemme og skriver frække digte. Fy, hvor grej. Det røg ud af os, men det gør det jo jævnligt, kan man sige. Nej. Jamen, det er jo ikke så underligt, at kronprinsen er kommet til at se så træt ud. Knægten var jo også helt rundt på gulvet, da han klippede navlestrengene over og udbrød. Hermed erklærer jeg Køge Sejlklub for åben. Det er jo ikke særlig heldigt. Altså, måske skulle vi prøve med lidt frisk luft, for det er virkelig et ræs at være farmor. Men der er nu ikke noget, som den der
glade, trippende lyd af små fødder på parketgulvene. Men vi skal nu også se forfilede negle på de gravhunde. Så skal vi tage en dronningerunde i parken, og Gud bevare damer.